fredag den 20. juli, og vi har taget hul på aftenens regionale nyheder. God aften. I omkring 20 timer siden i går aftes og sent hen på eftermiddagen i dag, har 2500 husstande i Aalborg-bydelen Vejgaard måttet undvære vand i hanerne. Det skabte stor utilfredshed hos vandforbrugerne, der følte sig dårligt informeret, da et planlagt reparationsarbejde tog meget længere tid end forventet. Det er bare en ventil på vandværkets grund, der torsdag aften skal skiftes. Men så begynder reparationsarbejdet at drille, til stor irritation for rigtig mange vandforbrugere i Vejgaard. Man står op til, og man skal møde til middag, og så er der fandme galt med ingen vand. Arbejdet viser sig dog langt mere kompliceret. Vi har knoklet igennem hele nat. En bare udskiftning af en ventil. Efterhånden som vi fik gravet op, viste det sig, at det var slet ikke den type rør, som vi er orienteret om, at der ligger i jorden her. Og det har så igen gjort, at vi har hele tiden skulle hente nye reservedele. At arbejdet trækker ud for de tusinder af vandforbrugere, bare ikke noget at vide om overhovedet. Folk stimler sammen uden for vandværkets kontor, men der er lukket om fredagen. Hjemmesiden er ikke opdateret, og telefonnummeret ved driftsforstyrrelser er konstant optaget. Kommunikationen til offentligheden, den har nok ikke været helt i orden. Nu kører jeg en bingohal hernede, der er ingen, der ved noget. Du kan ikke bruge toiletterne eller noget som helst. Man vil jo gerne vide, hvornår de åbner. Vandværkets næstformand kan dog kun beklage, at forbrugerne ikke bliver orienteret, mens reparationsarbejdet står på. Vores folk går herover og arbejder, og jeg vil ikke rykke dem herfra for at gå hjem og bruge tid på at skrive en hjemmeside. Så vil jeg hellere få vand ud til forbrugeren. Mens mange forbrugere er godt sure og tørster efter en forklaring, er der andre, som tager en spand i hånden for på vandværket at få den fyldt op. Lokummen er fyldt, undskyld. Altså, de er jo fyldt af. Vi har unger i huset, ikke? Og der er... Jeg skal bare sige, at lugten er ved at være massiv. Nu vil jeg måske. Ja, det har altså ikke været sjovt at bo i Vejgaard i dag, og manglen på vand har fået mange af beboerne til både at være kreative og hamstre vand. Nær Kildevældsvej ligger vandværkets kontor, hvor selv springvandet er uden vand. Der er ingen vand, jo. Nej. I den anden ende af Kildevældsvej bor Kirsten Poulsen, som blev ramt af vandmangel på en særlig dårlig dag. Så mange af der vand, da jeg skulle til tandlægen. Så havde jeg en smule vand i bunden af kaffekanden fra i går, så det kunne sådan blive en let tur. De knap så kreative Vejgaard-borgere hentede deres vand i bydelens dagligvarebutikker. Det siger jo næsten sig selv. Vi fik varer i går aftes, og der var hylden fuldstændig fyldt. Og som du kan se nu, jamen, så er der 7,5 liter tilbage. Så vi solgte meget vand i dag. Rigtig meget. Når de sidste er købt, så er der ikke mere. Ja, nu får jeg snakket med nogle af mine kollegaer i dag, og kan forhåbentlig låne vand af dem, for de har nok ikke de samme problemer, som vi har i Vejgaard. Og så får vi selvfølgelig vores hylder fyldt op igen. Men lige nu her kan jeg ikke rigtig gøre noget, fordi vi har ikke noget vand, og vi kan ikke få noget vand. På Kildevældsvej var der endnu optimisme. Jeg har 2 toiletter.